Hej, i dag der er jeg til årets ejerlederkonference i Dansk Industri. Herinde bag ved mig der sidder der omkring 300 ejerledere, og vi har haft et af de helt store temaer, som har været bo- og arveafgiften i forbindelse med generationsskifte, særligt omkring værdiansættelse af virksomheder. Det er jo sådan, at ved Skats værdiansættelse af virksomheder, der kigger man 7 år frem i tiden og beregner, hvad man må antage at være virksomhedens indtjening. Så det bygger altså på gisninger, gætværk om, hvordan man kan drive virksomheden. Det er jo ret uretfærdigt, at man skal på den måde beskatte generationsskifte af en indtægt, som slet ikke er kommet ind endnu, og som måske heller aldrig kommer. Så tænk jer rigtig godt om. Start jeres generationsskifte i rigtig god tid, så I kan stå godt imod. Jeg anbefaler, at man gør det i stedet mellem 2 og 10 år før. Når jeg siger mellem 2 og 10 år før, så må jeg ind, at der er nogen, der har en alder, hvor 10 år det er meget, meget lang tid frem. Men vær på forkanten, tænk jer godt om, og sørg for at være vel konsolideret til et generationsskifte. Jeg skal høre på, hvad de har at sige nu her, og nu skal vi i gang med den grønne omstilling. Det er også rigtig vigtigt for ejerledede virksomheder. Tak fordi I så med.